Det her, det er to hold, som ligger og rydder rundt i midten af tabellen med lidt for nedadgående formkurve. Især i FC Nordsjællands tilfælde, hvor det kun er blevet til ét point i de seneste fire kampe. Der er altså ikke noget, der tyder på, at det her det er kampen, hvor de bouncer tilbage. Især ikke med georgiske Zabalobanice fra Randers, som for tiden brager derudad. Derfor spiller jeg på et udebanesejr til Randers